Hej, jeg hedder Niklas Werne. Jeg er 24 år gammel og kommer fra den lille by Bjerringbro i Midtjylland. Og jeg stiller op for Det Konservative Folkeparti, fordi jeg for 2 år siden blev valgt som vicegeneralsekretær i en europæisk forening, der hedder European Democrat Students. Og den forening, det er den officielle studenterpolitiske organisation for EPP-gruppen, som er den konservative gruppe i Europaparlamentet. Og da jeg var ude og snakke med en masse unge europæere rundt omkring i Europa, der lærte jeg, at der er 3 ting særligt, der går unge europæere tæt på hjertet. Det første, det er, at vi skal have en mere ambitiøs klimapolitik, og det andet er, at vi skal have mere fokus på den europæiske sikkerhedspolitik i en verden, hvor der sker alle mulige rædsler rundt omkring. Og det sidste, det er, at jeg tror også på, at tiden er inde til, at man skal kigge på, om EU egentlig bestemmer for meget. I har måske hørt om barselsdirektivet, der jo egentlig gør, at hvis ikke man indordner sig EU's regler, jamen, så frafalder barslen. Jeg synes personligt selv, at det er op til den enkelte familie at fordele deres barsel. Jeg hedder Peter Socevic, og jeg er jurist med speciale i menneskerettigheder. Jeg stiller op for Alternativet til Europaparlamentsvalget den 9. juni. Og det gør jeg, fordi jeg drømmer om et samfund, hvor vi ikke alle sammen behøver at ligne hinanden, men hvor vi alle har de samme rettigheder, upåagtet af, om vi hedder Freja, eller Farah, eller Fernando, eller Frederik, så synes jeg, at vi alle sammen skal have en sikkerhed for, at vi har de samme rettigheder. Og de rettigheder begyndte jeg så at interessere mig for, hvor kunne vi finde dem. Det var blandt andet derfor, jeg begyndte at læse jura og specialisere mig i menneskerettigheder, fordi at der er mulighed for i den europæiske menneskerettighedskonvention at finde de her rettigheder, som er retten til familieliv, og retten til at ytre os, og retten til at være den, vi nu engang er, som er kodificeret og nedfældet i den. Og det var det, der ligesom var roden til, at jeg begyndte at interessere mig for, hvor er det, vi alle sammen har en garanti for, at vi har de samme rettigheder. Og årsagen til, at jeg engagerede mig og stillede op for Alternativet som Europaparlamentskandidat. Og derudover så kan det hele jo være fuldstændig ligegyldigt, hvis vi ikke har en beboelig klode, hvis vi ikke har en verden, vi kan vokse op i, vores børn kan vokse op i, de kommende generationer kan have glæde af. En verden, som ikke er fyldt med forurening, men en verden, hvor det er, at vi alle sammen har mulighed for at være en del af et fællesskab, hvor vi har vild natur, hvor det er, at vores drikkevand ikke er forurenet, hvor det er, at havene, livet i havet ikke er truet, hvor det er, at PFAS-stoffer de ikke fylder vores drikkevandsboringer, hvor økosystemer er ved at kollapse. Og derfor finder jeg, at det er så utrolig vigtigt, at vi handler på klimakrisen og ikke tager til takke med en hel masse lappeløsninger, men at vi handler her og nu. Og I kommer lidt ind på det, men hvis I vil uddybe det lidt mere, og særligt en ting, som I brænder for. Hvad synes du er EU's vigtigste opgave netop nu? Vi starter med dig, Niklas. Ja. Jeg tror personligt, at EU's vigtigste opgave i øjeblikket, det er virkelig at sætte gang i den grønne omstilling. Vi ser i øjeblikket, at en tredjedel af EU's budget det går til landbrugsstøtte. Stod det til mig, så synes jeg faktisk, at man skal tage et opgør med, hvordan man giver landbrugsstøtte. Man burde kigge på 2 kriterier for at give landbrugsstøtte. 1, at man er et landbrug, og det andet, at man producerer sine afgrøder grønt. Det tror jeg vil gøre en stor forskel på den globale plan. Ja, for mig er der 2 kerneområder, som er helt overhængende, og som vi bliver nødt til at tage fat på her og nu simpelthen. Det første, det er ligesom jeg var inde på tidligere, det er klimakrisen. Og det er, at hvis vi ikke handler her og nu, så har vi ikke nogen beboelig klode. Og så kan alt det her, vi sidder og snakker om, og alt det her, vi debatterer, det kan være fuldstændig ligegyldigt, hvis det er, at vi ikke har en verden, som er sikret, og vi har en klode, som alle kan være en del af på lige vilkår. Og dernæst så er der en højrepopulisme på fremmarch i store dele af verden. Vi ser den også i vores egen baghave, hvis vi kan karakterisere Europa som værende det. I Ungarn er der højrepopulister på vej frem. Vi ser en Trump, som har mulighed for at blive valgt i USA i november måned. Og alt det her, det sætter et pres på de menneskerettigheder, som sikrer, at vi alle sammen har frie og lige vilkår. Og derfor vil min primære opgave i Europaparlamentet være at beskytte vores allesammens menneskerettigheder. Tak for det. Og synes I, at der er områder, der er mere oplagt for EU at lovgive end andre, og hvorfor? Og du kommer lidt ind på det i forhold til, at EU ikke skal blande sig i f.eks. barselsloven. Men hvis I kunne uddybe det lidt mere, hvad er det, I synes, de som skal fokusere mere på, og ligesom blande sig udenom, når det kommer til nationalstaterne? Ja. Jeg har det på den måde, at der er primært 3, måske endda 4 områder, som EU skal fokusere på. Og det første, det er bare den grønne omstilling. Det kommer vi ikke udenom. Det er noget, vi bliver nødt til at løse sammen, så det skal EU gøre. Og det andet, det er også europæisk sikkerhedspolitik.
Altså alt for længe har vi lagt vores garanti hos NATO, og jeg tror sådan set tiden er inde til, at man får nogle fredsbevarende styrker. Ikke nødvendigvis en EU her, fordi NATO-samarbejdet er stadig vigtigt, men simpelthen så man kan lave nogle fredsbevarende missioner rundt omkring, blandt andet på Cypern for at give et eksempel. Det er jo sådan, at Cypern er delt op i 2 dele, altså den tyrkiske del og den kypriotiske del. Det er jo et eksempel, hvor der kan ske ballade. Og så noget andet, der er meget vigtigt, det er, at EU skal være med til at lovgive hos forbrugerne. Det er vi rigtig gode til, og blandt andet sådan noget som, når man har 2 forskellige telefoner, det kan være en Samsung og en iPhone, jamen så synes jeg, det er super smart, at EU de lovgiver med, at man skal have én oplader, fordi det hjælper bare hos forbrugerne. Så det er de 3 primære områder, jeg ser, at EU skal blande sig i. Jamen altså, først og fremmest så tænker jeg, at vi bliver nødt til at definere, hvad er det, vi er. Og hvad er vi? Altså, enten vi er minoritetsdanskere eller majoritetsdanskere, så vi er alle sammen danskere, hvis vi føler os danske i hjertet, og er født herhjemme, eller har boet her i en årrække, eller opvokset herhjemme. Så er vi alle sammen den identitet at være danske. Men udover det at være danske, så er vi også europæere. Og hvorfor er det så vigtigt? Jo, fordi at Europaparlamentet er faktisk en fantastisk platform til, at vi kan tage den danske indflydelse, gøre den større i Europa, og så bruge den igennem Europa til at blive en global aktør. I forhold til klimakrisen er det jo mega vigtigt, fordi hvis vi vil gøre noget i forhold til klimaet, så skal vi have flest mulige lande med i den kamp. Og derfor er det altså også vigtigt, at vi går forrest fra dansk side, og derefter går forrest fra europæisk side i verden for at handle på klimakrisen. Og så er det selvfølgelig også et spørgsmål som menneskerettigheder, fordi ja, menneskerettighederne de er jo lavet ved lovgivning. Og det, jeg synes, der er så utrolig fedt ved menneskerettigheder, det er, at den eneste måde, de kan tage dem fra os på, det er ved at melde os ud af menneskerettighedskonventionerne. Det er der flere politikere, der forsøger at gøre, det er der flere politikere, der foreslår. Blandt andet DF og andre partier, de forsøger at få os ud af den sikkerhed. Men så længe vi har den sikkerhed, så skal vi altså værne om den og sørge for, at vi fra dansk side og dermed også europæisk side går forrest på menneskerettighedsområdet. Så jeg drømmer om et samfund, hvor det er, at vi løser klimakrisen og gør det her og nu, og derudover går forrest i beskyttelsen af menneskerettigheder. Super, tak for det. Og så har jeg et spørgsmål omkring Tyrkiet. Skal Tyrkiet være kandidat til at blive medlem i EU? Der ved jeg, at der er deleholdninger omkring det. Ud fra min undersøgelse. Kan starte med dig? Ja, jeg tror personligt, at nu har Tyrkiet jo været kandidatland rigtig længe. Det er jo sådan, at når et land er kandidatland, så skal de opfylde det, vi kalder Københavnerkriterierne, som er de kriterier for demokrati og frihandel, som vi har stillet kandidatlandet, for at de kan blive optaget i EU. Og der må man bare sige, at vi har set over en årrække nu, at Tyrkiet har faktisk bevæget sig længere væk fra de krav, vi stillede dem tilbage, da de blev kandidatland. Og personligt har jeg på den måde, at det er måske ikke det smarteste at fjerne dem som kandidatland, men jeg tror, der er lang vej igen, før at de kan blive optaget som medlemmer af den europæiske union. Og hvorfor er det, du synes, det er smart at ligesom fjerne dem som et kandidatland? Jeg har det personligt på den måde, at jeg tror, at helt naturligt, hvis man fjerner Tyrkiet som kandidatland, så må de jo søge mod andre allierede. Og så kan man kigge rundt omkring i verden og sige, hvem er det egentlig, at Tyrkiet vil samarbejde med? Og der tror jeg personligt, at de vil være langt mere tilbøjelige til at samarbejde med blandt andet Rusland, hvis man fjernede kandidatlandstatusen. Men jeg tror også, at man skal stille højere krav til Tyrkiet, især hvis man gerne vil have, at de skal blive medlemmer af den europæiske union. Så skal der i hvert fald ske en demokratisk udvikling. Ja, altså det er jo et rigtig godt spørgsmål, fordi vi står i en balancegang lige nu imellem det, at vi gerne vil have nogle lande, som går med os i det at bakke op om de demokratiske værdier, som går med os i det at beskytte menneskerettighederne, som går med os i det at sikre, at vi har en fælles forsvarspolitik, som sikrer vores allesammens sikkerhed. Og derfor er Tyrkiet lige det spørgsmål, som er netop imellem de 2 stole, og derfor skal vi også forholde os til dem på en helt særlig måde, fordi hvis man ser rundt på Europa, så er der en række lande, som er medlem af den europæiske union. Der er en række lande, som er kandidatlande, og så er der nogle lande, som for nyligt har været potentielle kandidatlande, og som så er blevet til kandidatlande. Og der ser vi for eksempel Bosnien-Hercegovina, som er gået fra at være et potentielt kandidatland til at være et kandidatland. Jeg ser personligt, at der er nogle lande, der er forrest i rækken i forhold til at kunne blive en del af den europæiske union med et fuldgyldigt medlemskab.
Og der ser jeg blandt andet på læren, som vi har set i Ukraine, hvor det var, at vi alt for længe sad overhørigt, at ukrainerne de havde et håb om demokratisk fællesskab. De havde et håb om, at de kunne være en del af vores europæiske fællesskab. Der var vi ikke hurtigt nok til at strække en hånd ud og sige, I kan være med her. Og den fejl må vi ikke gentage, for eksempel på Balkan. Derfor ser jeg gerne, at lande som Bosnien-Herzegovina og Montenegro skal have mulighed for at komme ind og blive en del af den europæiske union som fuldgyldige medlemmer sammen med Ukraine. Konkret i forhold til Tyrkiet, så er de lige nu i en status, hvor det er et fastfrosset kandidatland. Det vil sige, at der er nogle ting, som gør, at vi bliver nødt til at sørge for, at de lever op til nogle kriterier, hvis det er, at de skal kunne fortsætte i forhandlingerne. Og det vil være dumt at afbryde forhandlinger med nogen, som gerne vil demokratiet, som gerne vil være en del af vores fællesskab, men de er udfordret på det lige nu i Tyrkiet. Og derfor bliver vi nødt til at sikre, at de lever op til demokratiske retsstatsprincipper, og de lever op til menneskerettighederne, før vi kan fortsætte forhandlingerne. Så perspektivet er ikke væk, men der skal være en retning både for Tyrkiet og i forhold til det øvrige Europa for, at man skal kunne være enige om nogle helt basale ting, hvis det skal kunne lade sig gøre. Hvordan synes I, at EU skal gennemføre en grøn omstilling? Vi kan starte med dig. Jeg tror, at EU skal gennemføre den grønne omstilling ved blandt andet at stille nogle strengere krav. Jeg tror også, at tiden er inde for at være helt ærlig til, at man laver en ensartet CO2-afgift på stort set alle erhverv og kombinerer det med det her CBAM-direktiv, der står for Carbon Border Adjustment Mechanism. Og det fungerer som en klimatold, der betyder, at når f.eks. amerikanerne eller kineserne vil handle med Europa, så skal de faktisk leve op til de grønne krav, som vi har stillet i EU. Og det tror jeg kan være med til at løse den grønne klimakrise på global plan frem for blot i EU. Og så som en sidebonus, så tror jeg altså også, at det er vigtigt, at vi tager os brug af blandt andet atomkraft i EU. Det tror jeg er helt afgørende for, at vi kan nå de klimamål, vi har sat. Jamen altså, der er nogle helt overhængende ting i forhold til klimaet, som vi bliver nødt til at tage fat på lige her med det samme. Når vi er ude og tale med politikere ved debatter og andre steder, så kan de meget let forfalde til at være i en situation, hvor de siger, jamen vi gør noget, og vi laver en plan for det. Vi laver en plan for, at vi gør noget i 2030, i 2040, i 2050. Og de der langsommelige handlingsplaner i forhold til klimaet, de fører os ingen vegne. Fordi så når vi står igen om 5-10 år, så kommer der et nyt forslag, som hedder en handlingsplan igen om 10 år. Så hvis vi reelt skal gøre noget, så er det altså her og nu. Og årsagen til, at jeg siger det, det er, fordi vi står i nogle situationer, som er helt vilde. Altså, hvad er det konkret klimaforandringerne, de betyder? Mennesker, de kommer til at blive sendt på flugt, ikke alene på grund af krig, men også på grund af klimaforandringer. Og hvis vi ikke gør noget her og nu, så kommer det til at fortsætte og lægge et pres på Europa, og det kommer til at gøre, at der er en hel masse mennesker, som bliver drevet på flugt fra deres hjemland og fra deres bopæle. Derfor så skal vi med det samme sikre en landbrugsafgift. Altså vi skal omstille landbruget på den måde, at vi skal have en CO2-afgift på det. Og det skal vi gøre ved, at alle europæiske lande går sammen om det, og vi skal også gå forrest ved at skabe en herhjemme. Derudover så skal vi have en regulering af drikkevandet. Vi skal have et forbud af farlige kemikalier i landbruget, som går ind i vores drikkevandsboringer, og som gør, at vi ikke med sikkerhed kan tage et glas vand fra hanen, uden at få en hel masse farlige kemikalier med ned i maven. Og så er livet i havet truet. Det vil sige, der er en masse kemikalier, som bliver pumpet ud i vores have fra virksomheder herhjemme. Det skal vi også have stoppet, og det skal vi også have et forbud imod. Lidt ind på det i forhold til atomkraft, der ved jeg også, at der er lidt delt holdning omkring det. Bør EU fremme brugen af atomkraft som en bæredygtig kilde til energi? Og hvad tænker I i forhold til Danmarks rolle også i det? Ja, godt spørgsmål. Jeg er overbevist om, at det kommer til at blive en del af løsningen. Jeg er også rigtig glad for, at Europaparlamentet var med til at vedtage, at atomkraften bliver klassificeret som grøn energi. Og det betyder, at man kommer til at se i Europa de næste 5 år, at man vil genopbygge og lave nogle nye atomkraftværker omkring Europa. Og det er vigtigt, fordi nogle af de helt nye kraftværker, altså de her generation 4 og generation 5 reaktorer, de kan altså drive strøm til 179.000 husstande med blot en atomkraftværk, der er på størrelse med en container. Og det betyder altså, at man kan masseproducere dem her, bygge en masse af dem, og så kan man simpelthen supplere strøm til hele Europa. Det bliver rigtig vigtigt, at vi får lavet dem her i de næste 5 år. Atomkraft
kan blive en del af løsningen. Vi skal gøre det på en måde, hvor vi forsker i at gøre det på en sikker og effektiv måde, hvor der ikke kommer alt for meget atomaffald, og hvor det er, at vores sikkerhed ikke bliver truet i den sammenhæng, når vi skal udvikle de her energikilder på en måde, så det er på et sikkert niveau. Men det betyder egentlig også, at det skal være en del af sammenspillet med en hel masse andre energikilder. Vedvarende energikilder, vedvarende energi, vindenergi, solenergi og alle de her andre ting, som det skal være i samspil med. Så altså lige nu, hvis man ser rundt i Europa, så er der en masse atomkraftværker, som står ubenyttet hen. Og hvis forskningen den når til et punkt, hvor det er, at vi igen kan genbruge dem, genaktivere dem, så ser vi positivt på det. Og det gør jeg også selv personligt. Men hvis det er, at vi skal til at bygge nye atomkraftværker, f.eks. herhjemme, kan vi risikere, at det kommer til at tage lang tid. Vi kan risikere, at det tager mange år at gøre, og at det også bliver meget sådan det koster meget på klimakontoen at få oprettet det og få det lavet. Så derfor så ser vi helst, at man benytter en metode, hvor man først forsker på det, ser på, om vi kan bruge de atomkraftværker, som der er i Europa, og så kan vi senere se på, om det virkelig er en energikilde, som vi skal kunne bruge mere eller mindre i forhold til det samspil, vi har med de andre energikilder. Kommentarer? Ja, hvis jeg blot, for jeg er meget enig med Peter, men jeg tror også, det er også vigtigt for mig at understrege, at atomkraft skal jo drives primært ned i nogle andre europæiske lande end Danmark, fordi vi er bare førende på vindenergi herhjemme, og det ville ikke være særlig smart, hvis vi begyndte at fokusere på atomkraft. Hvis vi i dag kan drive, jeg tror det er op mod 98% af Danmarks elnet blot med vindenergi. Altså det er jo helt vildt, og det synes jeg, man skal blive ved med at forske i. Nu kommer der en ny havvindmøllepark, og så har man hørt om det her Power to X eksperiment, og det bliver et brinteventyr for Danmark, som vi kan eksportere enormt meget af og tjene rigtig mange penge på. At det vil også være tosset at gå væk fra det, vi er stærke i. Altså vi er stærke i de vedvarende energikilder, vindenergi osv. Der kan vi gøre rigtig meget. Så derfor så ja, det er en mulighed, det er jo Europaparlamentet, vi taler om, og vi skal sørge for energi og til alle de europæiske lande, og så helst gerne til hele verden på en klimavenlig måde. Ikke? Så derfor så vil det være tosset at gå væk fra det, som vi er gode til, men selvfølgelig skal man ikke være lukket for, at der er andre muligheder, som vi også kan benytte os af. Har EU et ansvar for at hjælpe de fattigere lande, der bliver særligt hårdt ramt af klimaforandringer? Ja. Ja, jamen det vil jeg gerne. Det mener jeg, at vi har i en vis grad. Altså, jeg vil gerne give et eksempel, der også spiller sammen med det spørgsmål, og det er, at jeg var for et år siden på en studietur i Tunesien. Og der var vi ude at besøge en virksomhed, der er med til at lave statistik på, jamen, hvad ønsker de unge i Tunesien egentlig. Og det viser sig, at 80% af tuneserne mellem 18 og 29 år, de drømmer om et bedre liv i Europa. Og det betyder altså, at der er millioner af mennesker, der gerne vil migrere til Europa. Og udfordringen er, at det bliver jo kun forstærket, hvis det er, at vi begynder at se oversvømmelser i f.eks. de afrikanske lande. Og så er min holdning den, at man bliver simpelthen nødt til at gøre noget ved de her bådflygtninge, der tager en livsfarlig rejse fra Tunesien f.eks. eller andre steder i Afrika, om at komme til Europa. For der er tusindvis af mennesker, der simpelthen dør af det her om året. Så jeg kunne godt tænke mig, at EU gør to ting. Det første det er, at man investerer nogle flere penge i blandt andet projekter i Afrika, så man kan bygge industrien op, så Afrika kan være med til at løfte deres eget samfund med de penge, de begynder at generere. Og det andet, det tror jeg også kommer til at blive aktuelt. Vi vil gerne med bygge asylcentre i nærområderne. Og det skal selvfølgelig være under ordentlige forhold og under EU-jurisdiktion, som betyder, at de mennesker, der kommer til at bo her, at deres sag kan blive behandlet, uden at de skal risikere at tage den rejse over Middelhavet. Jamen altså, der er en del af det, hvor vi er enige, og så er der også en del af det, hvor vi er uenige. Og det er jo det, der er det gode ved demokratiet, det er, at vi har forskellige holdninger til de her ting, og vi fra hver vores synsvinkel vil det bedste for de mennesker, vi taler om, men vi gør det på anderledes måder. For mig at se, så er det vigtigt, at vi slår fast, at ingen mennesker er mindre værd. Og der er ikke nogen mennesker, enten de er drevet på flugt, eller det er nogle andre ting, der gør sig gældende, som kan trækkes ud af den ligning, og så ligesom få knægtet deres menneskerettigheder. Og så siger vi, at de her mennesker de skal have en ringere behandling end andre mennesker i en anden situation. Derfor er det vigtigt, at vi sikrer, at de grundlæggende menneskerettigheder er overholdt i forbindelse med asylsagsbehandlinger og i forbindelse med, at mennesker migrerer eller bliver drevet på flugt til andre lande. Det første, vi skal gøre for at sikre det, for at sikre de forfærdelige billeder, som vi nogle gange ser, når vi lukker op for TV-avisen og andre nyhedskanaler, hvor vi ser mennesker, både flygtninge, miste livet på vej igennem Middelhavet, på vej over Middelhavet fra
for eksempel de nordafrikanske lande til Sydeuropa, hvor dem der når frem, bliver indlogeret i uhumske flygtningelejre i eksempelvis Italien og Grækenland. Det vi skal gøre, det er, at vi skal støtte i de lande, hvor det er, at der er grobund for konflikter og andre ting. Og det skal vi gøre ved at understøtte det iværksætteri, som der er mulighed for i de lande. Og så må vi ikke gøre det, at vi skærer på udviklingshjælpen. Udviklingshjælpen er med til at sikre, at de her lande de selv kan producere, at de her lande de selv kan udvikle sig, og dermed har borgerne også et større incitament til at blive i landene og være med til at udvikle de her lande. Den anden del af det, som du også er inde på, Niklas, det er det her med, hvordan skal vi så gøre med de mennesker, som rent faktisk bliver drevet på flugt. Der ser vi, at de bedste sikkerhedsgarantier og de bedste garantier for, at menneskerettighederne bliver overholdt, det er altså, at vi også står for asylsagsbehandling. Og det er der, hvor vores holdninger adskilles lidt. Det er, at mennesker på flugt, vi vender tilbage til det, jeg sagde til at starte med. Ingen mennesker er mindre værd, og det skal vi altså også sikre, når vi taler asylsagsbehandling, og det skal vi også sikre, når vi taler overholdelse af menneskerettigheder, og det tror vi bedst, vi kan gøre i Europa. Det gør ingenting. Det er blot en kommentar for at anerkende, hvad du mener, Peter, fordi jeg har det jo på den måde, at man bliver nødt til at sørge for, at de her asylcentre, de har nogle ordentlige forhold, for vi kan simpelthen ikke tillade, at de her mennesker kommer til kummerlige forhold i asylcentre, især hvis de bliver lavet europæiske asylcentre i Nordafrika. Altså det er meget vigtigt, det tror jeg også, at vi er enige om. Og så det andet, det var i forhold til, når man skal investere i Afrika. Min holdning er jo den, at man har sendt en masse penge til Afrika de seneste mange år, men problemet er, at man har ikke fulgt op. Man har ikke sørget for, at de her penge rent faktisk er blevet brugt på infrastrukturprojekter eller på erhvervslivet i Afrika. Men i stedet så har man altså også set, at nogle af de her penge de er havnet i de forkerte lommer. Og derfor tror jeg også, at når vi sender de her penge afsted til Afrika, så bliver vi simpelthen nødt til som EU at være med til at få sørget for, at de her penge de ender i de projekter, vi gerne vil være med til at bygge. Mega vigtigt. Altså god pointe, fordi at vi skal også sikre, at det rent faktisk er en demokratiudvikling, vi kan stå indenfor. Så derfor skal man også understøtte de NGO'er, som arbejder for det i de lande. De foreninger, som er garanten for, at menneskerettighederne bliver overholdt, og at den hjælp, vi sender, ender i de rigtige lommer. Hvorfor tror I, at sikkerhed og forsvar vægter højere for danskere end for resten af EU? Vi har set for eksempel, at tallet for Danmark er 31%, hvorfor EU er 23% i alt. Vil du starte med noget? Ja, det vil jeg gerne. Det er et godt spørgsmål. Altså nu det bliver lidt, at jeg tager krystalkuglen frem, og så prøver jeg at forudse, hvorfor det er sådan. Men min antagelse er, at Danmark er et mindre land end nogle af de store europæiske lande. Og jeg tror godt, at de fleste kan føle sig meget truet, når man ser, hvad der blandt andet foregår i Ukraine. Altså den 24. februar i 2022, da Putin invaderede Ukraine, der så vi jo de her rædselsfulde billeder med helikopter, der fløj ind over landet, og missiler, der ramte på lejlighedskomplekser. Jeg tror helt ærligt, at danskerne de frygter lidt for, kan det her komme til at ske for os. Nu har man jo de sidste mange år hørt omkring russiske ubåde, der er sejlet rundt omkring og har skabt forvirring. Man så, at Nord Stream blev sprunget i luften, og lige pludselig kommer det meget tæt på for os i Danmark. Så jeg tror faktisk, det er noget af det, der gør, at sikkerhedspolitiske spørgsmål, det er noget, der vægter rigtig højt hos danskerne. Ja, altså jeg tror, der er to ting ved det. Den første ting er, at historien ligger nu langt væk, men det ligger ikke så langt væk, at vi har glemt den helt. Og det ligger ikke så langt væk, at vi har glemt de rædsler, som det medfører, at mennesker de bliver forfulgt på baggrund af den identitet, de har, på baggrund af den, de nu engang er, på baggrund af de overbevisninger, de har, den tro, de har, den seksualitet, de har, alle de her ting. Det ligger ikke så fjernt for os, at vi på et eller andet tidspunkt kan nå til et punkt, hvor retorikken den bliver så voldsom, at den også bliver til nogle forfærdelige handlinger. Det er blandt andet det, vi har set i Ukraine, og det er også det, vi ser i Palæstina faktisk. Så derfor så er der altså et behov for, at vi tager handling på, at når det er, at der er nogle mennesker, som bliver forfulgt, så skal vi få beskyttet de mennesker. Og det er derfor, at menneskerettighederne de er så vigtige. Og det er derfor, det er så vigtigt, at vi sørger for, at sikkerheden i Europa er et fælles anliggende.
Vi kom for sent i forhold til Ukraine. Vi kommer for sent nu i forhold til at beskytte civile i Gaza. Det må vi ikke lade ske, og derfor skal vi handle her nu. Super, tak. Og skal vi fokusere mere på EU end USA som udenrigs- og sikkerhedspolitisk allieret? Ja, godt spørgsmål. Det synes jeg ikke. Nu nævnte jeg tidligere, at vi skal have nogle fredsbevarende styrker i EU, men dermed sagt, så er min position altså den, at USA og NATO er vores vigtigste sikkerhedspolitiske allierede. Og det kommer det til at fortsat være de næste mange år, regner jeg med. Men jeg kan godt se fordelen i, at Europa begynder at koordinere mere i deres indkøb af militær materiel. Jeg hørte på et tidspunkt til en debat, der var en, der sagde, at i EU har man altså 100 forskellige våbensystemer, hvor i USA kun har 4. Og det vidner jo om, at man har altså ikke koordineret godt nok i EU. Og hvorfor skal den ammunition, der bliver produceret i, lad os sige, Tyskland, ikke virke i franske rifler for eksempel? Det er jo sådan noget, der skal tages på en højere plan i EU. Ja, altså i forhold til det forestående præsidentvalg i USA, det bliver afgjort i november, og så får USA muligvis en ny præsident, muligvis forbliver det den samme præsident, som får sin anden embedsperiode. Personligt er der ikke nogen af de to, der tiltaler mig. Jeg synes, de er ret dårlige til det med at fremme en udvikling i verden, som egentlig er på et niveau, som den burde være på. Når det så er sagt, så er den ene af dem meget værre end den anden. Og den, der er meget værre end den anden, det er Donald Trump. Fordi hvis Donald Trump kommer til, så mister vi for det første vores sikkerhedsgaranti i Europa. Mange gange har jeg sagt, at han er altså ikke så sikker på, at om han vil komme os til undsætning, hvis det er, at vi skulle blive angrebet i Europa. Det kan være, at det er tom snak, det kan være, at det er bragsnak, det kan være, at det er Donald Trumps måde at få os til at oppe bruttonationalprodukt i forhold til militære udgifter. Det ved vi ikke, men vi ved, at det er en reel mulighed, at det sker, at han ikke kommer os til undsætning, hvis det er, at vi bliver troet. Og det er jo blandt andet det, vi kan se, hvis det er, at vi ikke står sammen omkring en sikkerhedspolitik, så står vi lige pludselig splittet i Europa, og med en Donald Trump, som ikke kommer os til undsætning. Så derfor så er vi egentlig meget glade for, at vi har fået afskaffet forsvarsforbeholdet, som vi gjorde ved den her folkeafstemning. Det betyder, at vi nu har en fælles sikkerhedspolitik. Noget af det første, der er blevet gjort, det var, at vi sendte 2 danske helikopterlæger til Bosnien-Hercegovina, som kunne hjælpe i et land, hvor der er stadig er spændinger efter en voldsom krig, hvor det var et civile, simpelthen det var et folkedrab, der foregik der, ikke? Imod den bosniske del af befolkningen i Bosnien-Hercegovina. Vi må aldrig lade de her ting ske igen, og derfor så skal vi sørge for en fælles sikkerhedspolitik, sådan så at vi med ro i maven også kan være sikre på, at vi er en del af en verden og et kontinent, hvor det er vores egen sikkerhed ikke er truet, også selvom det skulle blive Donald Trump, som kommer på speed dial. Ja, enig igen langt hen ad vejen. Jeg vil sige, der er jo ikke engang garanti for, at hvis Donald Trump bliver valgt, at så betyder det, at USA ikke vil hjælpe NATO. Og også for den sags skyld. Men det er rigtigt, det er en reel trussel, det er en reel bekymring, og derfor tror jeg også, at man i EU faktisk skal opfordre medlemslandene til at bruge 2% af deres bruttonationale produkt. Fordi det er jo det krav, Donald Trump han stillede helt tilbage i hans præsidentperiode, og det er vigtigt, det sker. Og så vil jeg også bare sige, i forhold til NATO, USA de er en kerne i NATO, det kan vi ikke komme udenom. Men for eksempel så ligger NATO's hovedkvarter i Bruxelles, og der ligger simpelthen amerikanske baser hele vejen rundt i Europa. Så jeg har svært ved at se, hvordan Donald Trump skal formå at trække USA ud af NATO. Men bekymringen, den deler vi. Ja, og altså jeg har lige været, for nylig var jeg på Bornholm, hvor det var, at vores del af befolkningen her ligesom også ikke helt har glemt at først at være under besættelse af nazisterne, og derefter at være under besættelse af russerne. De har en reel bekymring, og det er også derfor, at vi bliver nødt til at løse de her sikkerhedspolitiske spørgsmål i fællesskab. Og den anden del af det, som jeg egentlig tænker også er en mega fed mulighed, det er, at vi kan bruge det som politikere i Europaparlamentet til at være en global aktør. Så der er altså 2 ben i det. Det ene ben det er, at vi kan sikre vores egen sikkerhedspolitiske situation, og det andet ben er, at vi kan fremme en udvikling i verden, som er på en måde, hvor vi beskytter menneskerettighederne
og hvor vi beskytter civilbefolkninger. Og det er også derfor, at den rækker ud over Europa. Det er det, vi ser lige nu i Palæstina, hvor det er, at vi kan bruge EU som en global aktør til at beskytte den palæstinensiske civilbefolkning, som er under gevaldig pres i Gaza, og også til at anerkende Palæstina som selvstændig stat, så at den befolkning, der er der, kan leve der i frihed. Klart ja. Og det er noget af det, som jeg tænker, at det har vi en reel mulighed for at gå ind og påvirke lige fra starten af. Du har også udfyldt den der kandidattest, som jeg skulle udfylde, ikke også? Ja. Et af spørgsmålene var, skal EU? Og det vigtige i den her sammenhæng, det er, skal EU anerkende? Fordi så har vi lige pludselig med UK, der gik ud, så har vi 27 medlemslande, som ligesom kan sige med det samme som samlet enhed, at vi anerkender det. Og det er mega pinligt, hvis man ser på et verdenskort. Hvis I spørger mig i hvert fald, det ved jeg ikke, Niklas har det kan vi måske lige udpensle senere. Men at man har en hel verden, og hvis man så farver de lande, som har anerkendt Palæstina, så ligger de i alle mulige andre regioner end i Europa. Man ser nordamerikanske lande, man ser sydamerikanske lande, man ser asiatiske lande, Oceanien osv., men der er bare sådan et tomrum. Og der har vi altså lige her, mens vi sidder og laver det her, den her samtale lige nu, er der lande, der er gået forrest. Spanien, Irland og Norge anerkender nu Palæstina. Hvorfor gør vi ikke i Danmark? Det er tosset. Ja, altså det er jo vigtigt, at uanset hvad man svarer i sådan en debat, så kan det godt være, at man rammer på nogle steder. Jeg har det personligt på den måde, at jeg tror ikke længere, at vi kan tillade bare at se på de ting, der foregår i Palæstina. Jeg vil gerne komme med sådan en fortælling, og det er, jeg har sådan en hobby, hvor jeg godt kan lide at spille Counter-Strike. Og på et tidspunkt, der spillede jeg på et hold sammen med 4 palæstinensere. Og de kunne simpelthen fortælle mig omkring det samfund, de levede i, og der var nogle ting, de ikke havde mulighed for der var nogle kontrol- og checkpoints, og jeg ved ikke hvad, og det lyder jo helt forfærdeligt. Og så efter at man har set den udvikling, der er sket, særligt i Gaza på det seneste, så tror jeg ikke længere, at man bare kan se på. Jeg tror, EU skal arbejde mod en tostatsløsning. Jeg tror, det er den rigtige måde at skabe fred. Sørge for, at palæstinenserne får deres egen stat, men også at israelerne ligesom kan blive boende der. Det tror jeg er den eneste måde, at vi får noget harmoni i den region. Det er mega vigtigt, at vi beskytter civile liv, og jeg er glad for, at vi har en fælles holdning til det. Ja, altså, skal jeg lægge ud på den her? Jeg synes, at det første, vi skal gøre, det er, at vi skal have fremsat i Europaparlamentet, at alle skal tage stilling til det. Der skal tage stilling til, hvad mener I om det her? Vi kan ikke længere sidde det overhørt, fordi så er der en hel masse undskyldninger for, at det ikke skal kunne lade sig gøre. Lad os gå forrest og så sige fra dansk side, som danske europaparlamentarikere, efter den 9. juni, hvis vi bliver valgt ind, som vi forhåbentlig begge to gør, så står vi i en situation, hvor det er, at vi kan sætte det på dagsordenen, og så kan vi sige, kom nu, op af stolene. Det er på tide, at vi stiller os på den rigtige side af historien. Den rigtige side af historien er beskyttelse af civile liv og overholdelse af menneskerettighederne. Det er her og nu, vi skal handle. Og det kan vi gøre i Europaparlamentet, fordi der har vi en endnu større stemme, end vi vil have i national politik, i vores eget folketing herhjemme. Der kan vi sige, er I med, eller er I ikke med? Og hvis der er nogle lande, der spænder ben, så skal vi have åbnet for det, der er traktatændringer. Altså lige nu er EU skruet sammen på en måde, hvor det er, at der skal være konsensus om nogle beslutninger, hvis man skal handle som samlet enhed. Det er blandt andet det, vi ser med sanktioner, der bliver indført mod Rusland, hvor Orbán gang på gang spænder ben. Hvis vi får åbnet traktaterne, så kan vi tage deres vetoret væk, og så kan vi sørge for, at flertalsbeslutninger er afgørende for EU som helhed. Det ser jeg gerne, at vi gør. Ja. Man har jo forsøgt længe at få et svar på, hvordan man kan løse de her konflikter. Ikke? Nu ser vi jo så virkelig, at det er blevet en blodig konflikt, og førhen har der også været udfordringer, men jeg tror, man bliver nødt til at simpelthen sige, at den måde, man bekæmper Hamas, som jo ikke er palæstinenserne vel at mærke, altså Hamas, for mig at se, er jo en terrororganisation. Altså den måde, man bekæmper dem på nu, det er, at man skyder missiler afsted, og så håber man på, at man ikke rammer civile mennesker i Gaza. Det synes jeg er forkert. Jeg synes, at nu er der simpelthen så mange civile, der er døde af det her, der bliver man simpelthen nødt til at sige, at det er ikke den måde, den her konflikt løses på. Så man skal en eller anden måde finde en løsning, hvor man får anerkendt, at palæstinenserne skal have deres egen stat. I Vestbredden har man jo demokratisk valgt en leder,
Udfordringen er, da man så valgte Hamas tilbage i sin tid, så afskaffede de jo stemmeretten. Så man skal på en eller anden måde få skabt en stat, hvor der er demokratiske principper for palæstinenserne, samtidig med, at man bekæmper Hamas, og samtidig med, at man ligesom giver israelerne et sted, hvor de kan bo. Og så skal man få skabt noget fred øjeblik. Og så er der en meget vigtig pointe i det, der er foregået i årevis nu. Lige nu ser vi en meget, det er endda en mild måde at sige det på, når jeg siger meget, 3 gange betændt situation. Det er noget, der ligner et folkedrab, simpelthen det, der foregår lige nu imod civilbefolkningen i Gaza. Men der har i årevis været bosættelse, som har foregået. Og hvis man skal overholde international ret og folkeretten, det er ekstremt vigtigt for mig som jurist, at der ikke er et hykleri eller en dobbeltmoral eller en diskrepans imellem det, som vi siger fra dansk side, og så det, som vi sikrer foregår i verden. Vi har altså en stemme som danskere. Vi kan bruge den. Vi har en mulighed for at bruge den. Vi har et ansvar som europaparlamentskandidater. Vi vil få et endnu større ansvar som europaparlamentarikere. Og det ansvar skal vi være os bevidste om, når det er, at der forekommer situationer, hvor det er, at civilbefolkningen bliver fuldstændig kørt over, som det vi ser lige nu. Det her spørgsmål er bredt, og jeg vil gerne have et svar. Ja. Hvad ser I som den største trussel mod EU? Terrorangreb, klimaforandringer, cyberangreb, krig eller noget helt andet? Ja. Jeg synes, at den største trussel mod EU i øjeblikket, det er faktisk Rusland. Jeg synes, jeg var på et tidspunkt på en tur på Cypern med et politisk forening til et politisk arrangement, hvor at på et tidspunkt så kommer Irina fra Ukraine for sent til det her arrangement, og hun er formand for den ukrainske ungdomsforening. Det synes jeg var lidt besynderligt, da hun så kommer ind. Der kan se, at hun er helt bedrøvet, og hun bliver ellers hjulpet op på talerstolen for bundet et ukrainsk flag om halsen, og kan så berette om, at en af hendes bedste venner var blevet slået ihjel på slagmarken. Det var der gik op for rigtig mange af os unge politikere, at det er virkelighed. Der er enormt mange mennesker, der dør hver evig eneste dag, mens de kæmper for den ret, som vi jo faktisk udøver her i dag, at kunne tale sammen demokratisk og om verdens store problemer. Ukrainerne har længe bevæget sig tættere på EU, tættere på Vesten og demokratiske værdier, og da de så var allertættest på, jamen så kom det her russiske angreb. Og jeg er bange for, at hvis ikke EU bliver ved med at facilitere deres støtte til ukrainerne, jamen så kommer vi til at se et Rusland, der vil prøve sig endnu længere. Måske endda også i de baltiske lande. Og det mener jeg, at det her er helt afgørende for, hvilket EU vi ser i fremtiden. DF's Anders Vistisen, han fik det samme spørgsmål her for nylig, da han var på tv, jeg tror det var på DR, hvor han slet ikke svarede på spørgsmål. Han svarede masseindvandring, at det var den største trussel. Fuldstændig tosset, så jeg vil holde mig til at svare på spørgsmålet. Og spørgsmålet, det lyder, hvad er det, der er den største trussel? Og jeg tror, at de 2 ting er forbundet. Klimaforandringerne og sikkerhedstruslen. Det vil sige, hvis vi ikke gør noget for klimaet, så har vi ikke nogen verden. Mennesker bliver drevet på flugt. Der kommer til at være en hel masse udfordringer, som opstår alene på den baggrund. Den anden ting er selvfølgelig, mens vi sikrer, at der kommer klimahandling, så kan vi jo heller ikke vende det blinde øje til, at der er en kæmpe sikkerhedstrussel lige nu, som foregår i Europa, vores eget kontinent. Man ser tanks, som bliver ved med at rulle ind over den ukrainske grænse. Man ser også det folkedrab, som foregår i Ukraine. Og hvis det fortsætter, så kan det nå til andre europæiske lande. Så det er klart, det er en kæmpe trussel. Men det, som jeg drømmer om, og det, som jeg brænder for, det er, at vi har en verden, hvor vi handler, og hvor der er klimahandling, men også en verden, hvor det er, at vi står sammen om at sikre, at menneskerettighederne det bliver overholdt. Fordi hvad er det, vi kæmper for? Hvad er hele årsagen til, at vi engagerer os i samfundsmæssige spørgsmål? Hvad er hele årsagen til, at vi har den her samtale, som vi har nu? Det er, fordi vi har nogle drømme og nogle ambitioner. Og hvis vi ikke kan leve i frihed, og hvis vi ikke kan leve i en verden, hvor der er vild natur og grønne åndehuller, og at vi kan være sikre på, at vi tager et glas vand fra hængen, og der ikke er farlige kemikalier i det, og hvor vi kan tage en svømmetur i havet og gå igennem skoven og se på i luften og brisen og vinden omkring os, jamen hvad har vi så tilbage? Så de 2 ting hænger sammen. Frihed for os som enkeltpersoner, og et samfund, som er sikkert og trygt at vokse op i. Det gælder både klimaforandringer, og det gælder de udefra kommende trusler, som der er i forhold til os i Danmark og os som kontinent i Europa. Tak for det.
Og så har jeg et spørgsmål om asyl og flygtninge. Det kom I lidt ind på tidligere. Men skal EU oprette modtagercentre for asylansøgere, som skal ligge uden for Europa, og hvorfor? Ja, det synes jeg personligt skal. Og det mener jeg, fordi der er rigtig mange mennesker, der netop drømmer om et bedre liv i Europa, og jeg kan godt forstå hvorfor. Og udfordringen har været indtil videre, at når nogle flygtninge eller immigranter ankommer til lad os sige, Italien eller Grækenland, så har man ifølge Dublin-forordningen besluttet, at så skal de blive i det land. Og det er der jo nogle europæiske lande, der er, blandt andet Italien og Grækenland, der er meget utilfredse med. De vil gerne have en mere solidarisk fordeling af flygtninge. Og så tror jeg, at man bliver også nødt til at kigge på, hvor er roden til den her kæmpe migration. Jamen det er jo, at man alt for længe har negligeret Afrika. Man har ikke investeret nok penge i at bygge deres industri op. Så tror jeg personligt, at tiden er inde til, at man laver asylcentre under gode forhold, under EU-jurisdiktion, hvor de her mennesker kan leve trygt og frit, samtidig med at deres asylsag bliver behandlet. Det tror jeg er bedst for Europa, det tror jeg er bedst for menneskerne, der er på flugt. Ja, altså vi var inde på det lidt før, og der må vi jo erkende, at vi er uenige her på det område, og det er fordi, at jeg går meget op i, at deres asylsagsbehandling bliver sikret på en måde, hvor menneskerettighederne bliver overholdt. Altså det vil være tosset for mig at have brugt så mange år på at sætte mig ind i, at vi alle sammen skal have nogle menneskerettigheder, som bliver overholdt, og så sige, jeg kan ikke engang som politiker være garanteret, at hvis jeg sender nogle mennesker på flugt til et andet land, hvor det er, at de skal have en asylsagsbehandling, at deres sag så bliver gjort på en måde, hvor menneskerettighederne bliver overholdt. Og så selvfølgelig også den retraumatisering, der ligger i det, altså det at skulle et menneske er drevet på flugt. Hvorfor bliver mennesker drevet på flugt? De kan blive drevet på flugt på grund af krig og klimaforandring og død, ødelæggelse, personlig forfølgelse. Og så kan de ende i en situation, hvor det er, at de så tænker, ja tak, nu er jeg nået til et sted, hvor det er, at jeg endelig er sikker. Og så kan man blive retraumatiseret på den måde, at man kan blive sendt til et land rigtig mange tusind kilometer væk igen, hvor man så tænker, hvorfor er jeg nu havnet her? Er jeg nu i sikkerhed igen? Og så videre. Og det er de her retsstatsgarantier, det er de her garantier for menneskerettighedsoverholdelse, som jeg går utrolig meget op i, og som jeg synes, at vi skal værne om. Også i forbindelse med den sagsbehandling, som pågår i forhold til mennesker på flugt. Og må jeg selv være fordi det er jeg faktisk enig i. Jeg er jo relativt enig i det. Man kan sige, Rwanda-modellen, det er jo den her, hvor man vil flytte asylcentrene til Rwanda. Og det er egentlig ikke det, jeg vil nødvendigvis. Jeg vil gerne have asylcentrene tæt på de områder, hvor folk de flygter fra. Så når man bevæger sig ud af landet og kommer til et trygt land, så kan man faktisk bo i sådan et asylcenter under EU-forhold. Og det, der er helt afgørende, det er jo, at man har EU-lovgivning, der netop sikrer menneskerettighederne, som vi begge to er meget betaget af. Og det er det, jeg tror, der kan både løse den store migrationsstrømning, vi ser til Europa, samtidig med, at man kan give de her mennesker, der er på flugt, et ordentligt sted at bo under ordentlige vilkår. Og så har vi også et ansvar for at sikre, at de midler, som vi bruger, bliver benyttet på en ordentlig måde. Altså, der er også nogle midler forbundet med at skulle sende mennesker rundt hele tiden. Vi har blandt andet set på nogle af de symbolpolitiske tiltag, der er med, at man vil oprette man vil sende 300 danske indsatte, eller borgere, som er her, som så er indsatte, til Kosovo, hvilket er en milliardudgift. Og hvis man bruger så utrolig mange penge på det, så synes jeg, at det vil være en helt tosset vej at gå, fordi så er det kun et symbolpolitisk signal, som man sender. Altså et signal, hvor man siger, prøv at se, vi er virkelig hårde over for en lille kerne af mennesker, og det er også fint nok, men så skal man så se på, at vi bruger rigtig mange penge på det, og hvad får vi så ud af de penge? Så der er altså også noget snusfornuft forbundet med at gøre det på en måde, hvor det er, at vi ikke tømmer vores egen pengekasse bare for at læfle for nogen, som er ligeglade med det, som vi går op i menneskerettigheder og overholdelse af retsstatsprincipper. Ja. Super, tak. Vi har et spørgsmål tilbage. Hvorfor skal man stemme til EU-valg? Ja, jeg synes, I skal stemme til Europaparlamentsvalget, fordi det her det er nok de mest afgørende valg, der kommer til at være i nyere tid. Det er nu, vi skal tage helt store beslutninger om, hvordan vi skal løse klimakrisen, hvordan vi skal sikre sikkerhedspolitikken i Europa, og hvilken udvikling EU skal bevæge sig hen i. Altså skal EU være den her union, der også bevæger sig ind på sociale spørgsmål,
barselsordning eller minimumsløn for den sags skyld? Eller skal EU i stedet dreje sig over om samhandel og løse alle de store udfordringer, som vi ikke kan klare alene? Kære venner, hold aldrig op med at tro på, at vi kan skabe en bedre verden sammen. Hvis I holder op med at tro på det, så er der ikke nogen grund til, at vi kæmper så meget, som vi overhovedet gør, for at komme igennem med de ting, som kan gøre jeres liv lettere, og som kan gøre de mennesker i verdens liv lettere og bedre. Så det er altså utrolig vigtigt, at vi står sammen om at udøve vores demokratiske indflydelse, gøre vores stemmer gældende, fordi hvis vi vælger at afstå fra at gøre vores stemmer gældende, så er der nogle andre, der gør det. Og så får vi nogle beslutninger, hvor vi sidder præcis måske her igen i de her samme stole, i den her setting, i den her samtale om 5 år og brokker os over, at tingene de er på præcis den samme måde. Så for mig at se, er det vigtigt, at vi handler, vi stemmer, vi gør vores stemmer gældende. Og så håber jeg også, selvfølgelig, i og med at det her er samarbejde med Minut Danmark, vi har den her samtale, at I tænker på, at vi har mulighed for at sende minoritetsdanskere også til Europaparlamentet. Det er i hvert fald vigtigt for mig, at vi har nogle repræsentanter, som også repræsenterer alle dem, som er minoriteter, og som også søger en stemme i den her debat. Og det er, Niklas, du er helt fantastisk, og du er en god person, men jeg synes, det er vigtigt, fordi der har faktisk aldrig nogensinde siddet en minoritetsdansker i Europaparlamentet. Så det er i hvert fald en af de ting, som jeg tænker, at vi kan gøre noget ved det her valg den 9. juni. Ja, jeg tror, at man bliver nødt til at informere bedre omkring, at der er europaparlamentsvalg. Jeg var i dag ude og dele flyers ud på den jyske håndværkerskole i Hadsten. Og der var jeg ude, og så giver jeg vedkommende en flyer, og så siger han, er der valg nu igen? Så siger jeg, ja, der er europaparlamentsvalg. Nå, det er derfor, der er de plakater deroppe på lygtepælene. Så siger jeg, ja, det er derfor. Så det vidner jo om, at der er rigtig mange mennesker, der ikke ved, at der er europaparlamentsvalg, eller hvor vigtigt det er for en sags skyld. Så noget af det vigtigste, vi kan gøre, det er jo at oplyse med kampagner og interviews, som vi sidder til nu for eksempel. Og også opfordre folk til at tage ned og stemme. Og så har jeg det på den måde, at jeg er faktisk ligeglad med, om ikke helt ligeglad selvfølgelig, man må gerne stemme på mig, men om man stemmer på Peter eller mig, eller det er faktisk lige meget, så længe man er nede og stemme og være med til at deltage i demokratiet, det er det allervigtigste for mig. Ja, og så er det også utrolig vigtigt for mig, at man starter med sig selv. Fordi der er mange, der godt kan overlade den der tankegang, der hedder, at så er der nogle andre, der gør det. Og hvis man lige sidder der på valgdagen og tænker, at det er måske lige, der er lidt godt i tv eller et eller andet. Altså, det er virkelig en beslutning for 5 år, venner. Det er en beslutning for, hvem I føler skal være jeres repræsentanter i 5 år. Så det er en beslutning, hvor I har rigtig meget at skulle have sagt. Så start med jer selv, og så tag jeres bedste ven, veninde, kæreste, partner, mor, far, bedsteforældre under armen, og så sige, skal vi ikke gå ned og gøre en dag ud af det? Altså man kan jo stemme den 9. juni, man kan brevstemme allerede nu, så der er så mange muligheder. Hvis man ikke gider stå i kø, så kan man brevstemme, og hvis man gerne vil gøre en udflugt ud af det og ligesom have en demokratisk festdag, så kan man gøre det den 9. juni. Så der er ikke nogen undskyldninger for ikke at gøre vores stemmer gældende.